Årets bokseprav i Herning er lige på trapperne. Og Kurt Thybo, er der noget, vores spillere skal være særlig opmærksom på? Du er ikke, hvad du har gjort, mand. Du har lige trykket på knappen. Du har lige sat mig i gang. Nu skal du høre nogle boksehistorier. Der var en fighter, han hed Johnny. Han fik så mange klyt i første tre omgange. Sidder han over i ringhjørnet. Hans ansigt er en stor maske af blod. Refereen, ham der kampdommeren, kommer over og siger, jeg er nødt til at stoppe kampen. Joe kigger på mig og siger, referee, jeg ser værre ud hver morgen, når jeg barberer mig. Joe Frazier er blind på venstre øje. Ja, nu er jeg i gang, så nu bliver jeg bare ved. Joe Frazier er blind på venstre øje. Jeg mødte ham en gang i Las Vegas og sagde, at det ikke er en hård pris at betale for at være en stor fighter. Og Joe Frazier, han siger, ja, ok, skridt bare. Joe, han siger, you don't get it, punk. Det blinde øje er en krigers ar, og det bærer jeg med enorm stolthed, fordi det ar beviser, at jeg engang var den sejeste samurai-kriger på den her planet. Får en historie mere, han må se om. Der kommer du lige. Du får den næste story her. Det er mange ting, vores spillere skal være særlig opmærksom på, vil jeg sige, men you just go on, man. Hit me. Det er fordi, de skal vide, hvordan fighter er. Eubank Watson, det er en af de største, grimmeste fights ever. Chris Eubank, Michael Watson. Chris Eubank knockouter Michael Watson i 11. omgang. Han er færdig, han rammer tårne, da han går ned. Alligevel kravler han op, og de sender ham ud til 12. omgang. Der bliver han knockoutet en gang til og falder om på gulvet, og lige der begynder livet at sive ud af ham. Eubank ser det ikke. Han farer rundt i stor frid, mæsker sig i sejrens druer. Det tager flere timer, før de kommer gennem folkemængden med knipler for at få fat i denne sårede fighter. De næste 4 måneder ligger han på et hospital. Han er i koma. De vil slukke for hans liv, men lægen siger, prøv at se, hvor hurtigt og hvor effektivt alle apparaterne de farer derudad. Hans underbevidsthed slås for ham. 4 måneder senere vågner han op. Han er selvfølgelig lam, men han kan huske alt, hvad der er sket. Og lægen siger, det er et mirakel. Det kan kun være, fordi hans sprøjtende, sindssyge underbevidsthed har forhindret hjernen i at forvandle sig til en grøntsag. Han bruger 10 år på at få sin førlighed tilbage. Han mangler at få venstre side til at fungere. Han slæber det venstre ben. Så går han London Marathon på 3 uger og nogle timer. 200 meter før stregen kommer hans dødsfjende Chris Eubank fra dødsfighten og krammer ham, og sammen går de over stregen. Reporterne siger, hvordan kan det her ske? He wanted to kill you, Michael. I would have done the same to him. I skal forstå én ting. Vi er brødre. We are brothers in arms. We are samurais. We are different guys. That's what fighters are, if you catch my drift. You just keep on telling, man, because that's what fighters are for. You want more? And you want some cookie? I've got some cookie. De... Så kan jeg jo ikke tale. Det er kun for at forhindre. Jeg synes, det er mange ting, vores spillere skal være særlig opmærksomme på. Men selvfølgelig, alt det der skal man jo tænke over, når man ser på boxing. Ikke? Jamen, prøv lige at høre. Vi taler også kun til den intelligente del af dem. The intelligent body. We're talking to intelligence. Intellectual bums. Street people. Street fighters. Street people. Street people. Muhammad Ali blev engang spurgt, hvordan føles en knockout, og han sagde, det er som om, der vrimler 100.000 myrer gennem hele kroppen. De spurgte engang Jake LaMotta, frygtelig, frygtelig fighter. Det var ham, som Bobby De Niro lavede filmen The Bronx Bull. De spurgte ham, hvordan føles en knockout, og han sagde, man mærker ikke slaget. Hvis man er heldig at vågne, inden de har sagt 10, så ser man 10 flyvemaskiner fare lige ind i hovedet på dig. That's a knockout, baby. You want more? For nylig, for et par måneder siden, ville man sende en herreparfume på markedet med Joe Frazier's navn. Og de spurgte Muhammad Ali, hvad han mente. Og han sagde, lad være, lad være. Don't fucking do it. Ain't nobody can stand the stunk. Ingen kan holde den stank ud. Serious business, alvorlig, får en rigtig, rigtig grim historie, da Muhammad Ali og George Foreman har kæmpet i Kinshasa i Zaire, der nu hedder Congo igen i Afrika.
Der er lige kommet, det var tilbage i 475, der er lige kommet en bog, der afslører, at under kampen, under græsset, blev 500 fanger torteret ihjel af Mobutus sataner. Mobutus sataner, men nu skal vi jo ikke glemme årets brag i Herning. Jeg synes, du snakker lidt udenom, ikke? Hvad skal vores spillere være særlig opmærksom på? Som jeg har strejfet et par gange, this will be fast, this will be quick. Don't even blink, or you might miss the punch. Don't even blink, or you might miss the punch. Sikke en brag, sikke en fortælling. Så klik på banneret og få de højeste odds og Danmarks bedste livebetting. Opret din konto på unibet.dk og få det hele med, når du skal se årets vildeste boksebrag i Herning. Rigtig god kamp!